Jeg valgte at søge ind på master i læreprocesser med specialisering i offentlig kapacitetsopbygning og samskabelse, fordi at vores opgaveløsning den efterspørger nye kompetencer og nye måder at løse vores opgaver på. Jeg hedder Hildur Hamper og er afsatslærende sygeplejerske på Aalborg Universitetshospital. MOX er meget praksisorienteret, og det giver mig nogle værktøjer og metoder til at bruge det organisatoriske netværk til vores borgere og vores brugere i at løse vores kerneopgave. Uddannelsen er også meget praksisnær i det, den kombinerer og kobler teorien med den empiriske hverdag. Med MOX der opnår jeg nogle kompetencer til at arbejde med forskellige inddragelsesmetoder, der understøtter samskabelse og brugerorienteret innovation i min praksis. Derudover er der kompetencer fra uddannelsen, som jeg allerede bruger nu, og det er at mobilisere medarbejdernes evne til at involvere slutbrugeren i deres løsning af opgaven for at kvalificere vores opgaveløsning bedst muligt.